corpse of a fallen Spartan. Ja, endnu en fallen Spartan. Okay, der er vist ikke mere. Oh, another life cut short by Zeus, står der for. These death shall not go unavenged. Så ja, der er lige lidt, hvad skal man sige, ekstra detaljer at finde. Hvis man lige undersøger lige. Og hvad er det her? Jo, men det er sgu ingen ringere end Pegasus. Så ja, den kommer for at hjælpe. Så hvorfor ikke? Men hvor går rejsen så lige hen? Jo, det er her, hvor jeg er rigtig glad for spillet, fordi det er meget anderledes. To find the Sisters of Fate and travel back through time to the moment Zeus betrayed you, for only then will he truly be vulnerable. Ja, beklager jeg afbrød før, men Kratos, to succeed, you will need more help than I can give. My Titan brother slumbers deep inside his mountain prison. Go, it is time he was awakened. Ja. Awesome. Dashlab. Så sorry. Der er lige en hippoglyf der. Eller en griffin. Griffin der. Så ja, det spil, det er meget anderledes i sin opbygning i forhold til God of War. Fordi man havde ligesom det her overordnede mål. Man havde sådan en item, man skulle finde i God of War. Og ja, det her det er bare awesome. Ah, fuck, der er det en griff. Sådan. Og nu håber jeg, der er en, der fanger mig. Og det var der. Pegasus. Så ja, det er meget anderledes, men det er bare sådan en eventyrshistorie, hvor at, man ligesom skal hen til det her sted for at finde Sisters of Fate, og så jeg synes bare, det virker mere som sådan en klassisk eventyr, end bare en historie om, ja, hvad Kratos går igennem for at finde den ene ting, han ligesom tror, der kan gøre det hele godt igen. Så er det, som jeg sagde, der hvor jeg spillede God of War 1, så bliver jeg overrasket, endnu en gang over historien og hvordan den er fortalt. Så historien er selvfølgelig ikke lige så god eller godt fortalt her i toren. Men jeg synes sgu, at den har sin charme. Jeg kan godt lide den. Ah, fuck dig. Nu må du snart holde der. Åh, ramte lige. Det var helt tilfældigt. Ja, tak. Det er rimelig sygt, at selv med de normale Blaze of Chaos, kan jeg bare slashe de vinger af. No problem. Okay, fair nok, hvis det skal være på den måde. Der bliver sæt med også bare, der er fjer og blod over det hele her. Fandme voldsomt. Wow, okay. Nu stopper det. Okay, super. Og kryds igen. Hvorfor ikke? Helvede da. Okay, boost. Ind i en raven. Hvad fanden sker der her? Oh, shit. Øj, det er så cool. Jeg vil lige... fuck dig, raven. Knækker lige halsen over. Eller over den. Ruthless kill. Ja, det kan fandme bander på, det her. En lidt speciel kriger, vi har her. Og ja, nu ændrer det sig. Nu er der sådan en storm, vi flyver ind over. Skal man lige blive bedre til at styre Pegasus her. Så det er sådan en lille øvelse. Mens man selvfølgelig skal holde sig i live. Selvfølgelig også vigtigt. For satan, Pegasus. Pegasus, flyv med de flammende vinger, som du aldrig har fløjet før. Shit. Der kunne man så ikke andet end at fejle. Jeg er rimelig sikker på. What? Ah, come on. Det er aldrig sket før. Det lover jeg. Ja, der kommer den. Fanden. Den tager vi lige igen, så. Hvorfor ikke? Han skal da også bare gøre livet surt for mig. Det var lige godt går. Ned. Og til venstre for satan. Pegasus, de der flammende vinger, de skal bare komme i gang nu. I bliver bare sat på arbejde, det ved jeg godt. Men sådan er det. Kan ikke gøre noget ved lige nu. Der kan man ikke gøre noget. Så nu er jeg klar. Sådan. Det var hurtigt klaret. Sådan. Lair of the Titan.
bare en af de her titans, vi kommer til at møde. Så ja, det er bare fantastisk. Det er selvfølgelig et frost-tema. Et snetema, om man vil. Sådan set bare mig. Du skal ikke tage dig af mig. Bare sove videre, eller hvad du nu gør. Wow, stop for helvede. Det er sgu da koldt, den der. Christ. Okay, Pegasus, hvor ender vi lige hen her? Det lærer jeg gerne lige ved. Ah, great, dem her igen. Nej, jeg kunne ikke grab nogen af dem. Sådan noget pis. Det var en masse red orbs, jeg kiggede glip af der. Sådan noget lort. Ah, Pegasus. Ordentlig landing. Ordentlig landing. Nej! For helvede. I know. Christ. Hvad fanden var det for en trophy også? Death from Above 2009. Men det... Den her HD Collection, kom den ud i 2009, eller... Jeg mener, det ikke gør det for, at 2 kom ud i 2009. Jeg er rimelig sikker på, at det ikke gjorde. Sådan. Af med de vinger, der er din satan. Super. Nå, men så skal vi redde Pegasus ved at forlade den. Nej. Det er for... det er for den sejt bedste. Ah ja, Gorgon, ej. Kan vi få noget mere helbred, noget mere health. Vores dejlige meter. Og igen, noget som jeg snakkede om, der vil blive forbedret i det næste spil. Det er forbedret. Man kan tydeligt se, hvor mange red orbs man nu har. Ikke alt det der meter shit der. Nu står der bare et freaking tal. Det ser måske lidt dumt ud, men det fungerer. Sådan er det. Ja, det er så tæskelækkert, så kan man godt sådan her. Sådan, ingen problemer. Og her er vores zombie soldiers så. Bare mere detaljeret og finpudset ind i etteren, hvis I spørger mig. Godt lide deres design her. Deres armor og sådan noget. Simpelt, men ganske udmærket. Lad os lige glide lidt mere ned. Der venter mig. Der venter nogle flere fjender. Hvorfor ikke? Wow, okay. Jeg tror, der var en sound effect, der var lidt forsinket der. Det gav i hvert fald ikke mening for der, hvor jeg så det. Okay, det kan godt være, det er bare mig. Det er, når jeg laver de der grappling moves, jeg snakker om. Og dig der, du... Nej. Sådan. Helvede, get off. Piece of shit. Ja, nu ser man faktisk også, at han bruger sin blades, hvor... I det første spil mener jeg bare, at han brugte sine hænder. Og ja, så kan han også hænge. Jeg spørger ikke, hvordan hans blades er så stærk, at de kan support hans vægt, men det er de åbenbart bare, så ja. Og det kan også gå rigtig stærkt, hvilket er tæskelækkert. I kan nok allerede mærke, at der faktisk nok er noget af det her, jeg fabler sådan om, der faktisk passer, fordi det er bare et fucking eventyr i græsk mytologi, det her spil. Det er ikke så meget en personlig historie for Kratos eller sådan noget, det er bare et fremragende eventyr, som jeg... Jeg er virkelig glad for at spille og dele med jer. Wow, okay. Den gik ikke lige, Marker. Du undslipper sgu ikke. Ej, nu holder det fandme. Wow, okay. Lidt mærkelig måde, vi slås på her, men fair nok. Ej. Nu bliver det bare pinligt. Nu stopper det. Ja, nu ryger du ud over. Jeg ved ikke, hvordan vi hænger fast her, men... Du får i hvert fald ikke lov til det længere. Så ned med dig. Og... Hvad sker der her? Okay, så... Sorry. Det er en lille bug, tror jeg. Kan jeg hoppe ned herfra? Det... Ikke rundt, måske? Nej, det er grab move. Grappling move, eller grab move, eller hvad man nu siger. Okay. Skal jeg igennem her? Der er blod på mine footsteps. Det var da meget cool. Nå, vi fortsætter bare. Og vi kan tjekke vores menu her. Kan vi se, alle det her magic, der er unlocked, og Fina's Blades, som de nu hedder. Selvom de er nedgraderet, så er det stadigvæk Fina's Blades, vi kører med. Det er selvfølgelig fint nok. Blades of Chaos, det vil altid være en klassiker, men vores gave fra Fina, den skal ikke glemmes. Så ja, vi starter bare ud med at upgrade. Eller gør vi? Ikke helt sikker faktisk. Godt hvad jeg skal gennem. Ja, der kan jeg se min tid. Og stats og alt det der i den sidste menu. En gammel ven kommer tilbage. Minotauren.
Selvfølgelig er det lidt ærgerligt, at de ikke går så meget ud at præsentere de her klassiske fjender med de cutscenes og sådan noget, der var i det første spil, men jeg tror ikke rigtig, det er nødvendigt. Jeg tror bare, man gerne vil møde dem i kamp, og så ligesom tage den derfra. Ah, Christ. Oh! Troede du lige, var? Åh ja, så kommer vi til det. Den gode gamle. To blades den her gang. Jamen så, open wide. Gotcha! Fantastisk, der var jeg ved at sidde fast i miljøet. Sådan kan det gå. Nej, jeg har ikke brug for den. Tak. Jeg har ingen idé om, hvordan man speedrunner God of War 2, for det har jeg ikke undersøgt så meget, så det bliver der ikke så meget af. Det, jeg tager bare min tid og nyder det her eventyr. Det er vist også et par timer længere end det første spil. Så det er jo meget cool. Så prøver vi lige at slinge der, og så kan man selvfølgelig bruge det der grappling point. Nu viser kameraet det ikke lige. Jo, så kan man bruge det der grappling point for at komme tilbage. Så det er selvfølgelig dejligt, der er tænkt på sådan noget. Men ja, det kan vi ikke bekymre os om nu. Vi skal videre. Og slet mærke til, for at spille PS2'en, så er det rimelig cool, at de har formået at gøre Kratos' karakter her. Hans visuelle præsentation, den er meget mere klar og defineret. Og poleret, og alt det der. Især ansigtet er meget forbedret, når man ser på hans karaktermodel i God of War 1, fordi cutscenesne så mega fed ud, men han havde sådan lidt fucked up ansigt. Man kunne ikke rigtig sådan se, når han smilte, eller når han så sur ud, eller sådan noget. Men ja, whatever. Så I kunne se, der var noget mærkeligt noget med en fugl derhen. Det skal vi lige tjekke ud, lige efter jeg fucking smadrer det her. Ja, kan du ikke lige hjælpe mig med min sover og smadre det her lort? Nå, okay, jeg klarede det selv, før nok. Ah, han hjalp mig sgu. Pænt af ham. Kan vi lige tage den her igen? Ah, shit! Min tavlen røg ind i om den anden. Nå, men før nok. Ah, det var ikke pænt gjort. Ah, jeg nåede lige at blokere. Woo! Sådan. Så er det klaret, så skal vi bare min tavlen lagt ned. God gamle ven, den tager vi på rutinen da. Sådan. Fuck ja. Yeah. Føles så fucking godt. Jeg er glad for, at jeg tog en uge. Jeg tror faktisk, det var præcis en uges pause fra God of War-serien. Og nu er jeg så tilbage med God of War 2, og det er bare... Jeg er så glad. Oh, sorry. Jeg troede, man kunne bruge kryds for at speede det lidt op. Beklager. Man bliver så vant til det jo.